Den her den hedder Brooks Adrenaline Walker, og det hedder altså Walker, fordi det er en, en gåsko. Det her det er herremodellen, og det her det er damemodellen. Så hvem er den her sko her til? Det her det er en sko til dig, som løber til dagligt, som er vant til at, at, at ved hvordan og hvor lækre løbesko de er at på, men gerne vil have en arbejdssko. Den her den kan bruges til dig, der arbejder på sygehus på et lager, restaurationsbranchen eller alt muligt, hvor du går rigtig mange skridt i løbet af dagen, overdelen det er, det er, det er rusken. Og, og rusken i forhold til polyester, som man ser i rigtig mange løbesko, der er rusken jo former sig lidt mere omkring foden og er lidt bedre at have på øh, under en hel arbejdsdag. Så øh, Brooks Adrenaline er jo en af vores øh, aller, aller bedste øh, solgte, pronationssko til løb, og det er også derfor, vi netop har valgt øh, Adrenaline i Walker, nu når vi skal have en rigtig god gåsko. Fordi den, den, den er så bred, og den passer til så mange øh, forskellige mennesker og så mange forskellige løbestil, at, øh, at til at gå i, er den altså perfekt. Den har en øh, kile på indersiden, og øh, som, som løbesko sælger vi den til en overpronation. Men kilen gør jo også, at i løbet af mange timer på arbejde, hvis du går i den i 6, 8 eller 10 timer, så vil du falde en lille smule ned i din svang i løbet af sidst på arbejdsdagen, og der giver den altså rigtig god stabilitet, den her sko her. Så en fantastisk travesko, arbejdssko, gåsko til dig, som løber til daglig og vil passe på dine ben. Rigtig god fornøjelse.